E-Mandia er i gang igen i den her sæson, og vi skal vælge 5 spillere. Vi har 10 millioner kroner. Akke, lad os dykke ned i det og kigge på listen. Holder den nu byretten? Jeg kan ikke. Det er det, jeg vil se, Jakob. Altså, jeg bider allerede mærke i nu, at Roberts og Skibsted ikke er sindssygt dyre. Så synes jeg, det er interessant at se med de to spillere, som har gang i en meget spændende sæson. Det har shoppen i øvrigt også, men Roberts og Skibsted, som virkelig har budt ind internationalt og også i E-Superligaen. Så det synes jeg er to spillere, som man kunne overveje at have på sit hold. August, hvem skal vi have på det her hold, når vi laver det i mandlige hold? Jeg synes, det er svært at komme udenom en Fredberg. Han scorer rigtig, rigtig mange mål. Han vinder stort set alle sine kampe, og jeg tror også, at Brøndby kommer tilbage i den her sæson. Men hvorfor tager du ikke en spiller som Mancuso der? Altså, det er vel nogenlunde i samme prisklasse der? Så absolut. Jeg tænker bare på pumpe mål, ja. Og der synes jeg, at Fredberg han har en mere offensiv spillestil og scorer flere mål, end Mancuso gør. Du kunne også godt kigge i retning af Aero fra Vejle, som havde en fuldstændig sindssyg sæson. Det er da klart, de tre spillere, man kigger på, siger, at det er en af de her spillere, man som minimum skal have på sit hold. Det største stil i E-Manager. Hvem vil du sætte dine penge på, hvis du skulle? Når jeg ser på Cruz, og jeg ser, at han koster 1-3 ja. For en spiller, som lige pt. Er rangeret inden for top 60 i Europa, som jeg lige husker det. Det synes jeg er meget lavt. Ja, og det kan jeg godt følge dig i den, men altså, jeg er mere på Sønderjyske. De er så prissat ret lavt efter min mening, og jeg har dem jo til at komme i top 4. Rabæk har allerede bevist flere gange, at han er en af de mest scorende spillere i ligaen, og det vil vi også komme til at adde på hans værdi der, og så vil de også komme til at vinde en masse kampe, fordi de ender i top 4.